Jonas? Hvor er du henne? Hvad er det, der er oven i dag? Du skal på arbejde, jo. Så er du gården. Nej, så er det ikke derovre. Vi skal ud og køre naked driving. Ikke naked driving, du skal også... Du har dem der på. Må ikke tage? Nej, dem skal ikke tage. Der er ikke klip i kørekortet, hvis du bliver stoppet, hvis du ikke har dem på. Og så de her, de i hvert fald, de må være oven, for de er ikke gården. Det er det, der er oven. Men badebukser. Big Snoop Dogg. I just wanna make you sweat. I wanna make you sweat. I just wanna make you sweat. I wanna make you sweat. Sweat. I just wanna make you sweat. Så er du ham. Hvordan han kørt? Så er jeg i hvert fald ikke i mig. Det kørte ham i år. Det er faktisk oven. Er det oven? Det er ikke bare green screen, det her rundt omkring os, er det det? Nej! Oh yeah, they tell me I'm a bad boy. All the ladies look at me and act coy. I just like to put my hands up in the air. I want bad girl dancing over there. Look at her go, little bad girl, little bad girl, go, little bad girl, little bad girl, go, little bad girl. Action Oven. Jeg har glemt den. Nej, den var lige her, ja. Hvad er de kørekort lige der? Nej, jeg glemt min kørekort faktisk. Bare jeg har min punkt på mig. Bare jeg har punkt på mig. Er det oven? Wow! Prøv at se, benzinprisen, mand. Det er jo helt sindssygt. Tænk, at der er nogen, der gider at give det for det. Jeg vil bare blive hjemme i en uge, indtil den kommer ned på 5 kroner igen. Kus som gamle dage, mand. Gamle dage, det var... Det er også dengang, hvor Anders Sandblad kostede 50 øre. Ja, det var tid. Så må man bare lige gå ned og købe Anders Sandblad, og så lige købe en liter benzin, så var man glad. Det må man bruge det til at tænde op med, altså. Ja, det var alt, hvad man havde brug for. Det er Netto. Det er blevet så dyrt. Jeg kan huske dengang, man kunne købe ind til en måned for 17 kroner og 65 øre. Ja, en halv. Og en halv. 65,5 øre. Ja. Pas på bilen! Noget tøj på, mand. Du kan få noget tøj på, mand. Fordi din solvalg røg ned, men det var altså ikke min skyld. Jeg så ikke, du lagde den derop. Og du kan ikke bevise, at jeg med en lille har set det. festivalsnøgle. Med en lille festivalsnøgle.